Så nu kommer der rigtig køleskab. Ja, det må bare være pilsner, skal være jordkølet, forstår du. Sådan har det altid været. Det gælder om at ramme den rigtige dybde. Kan du få lidt, så får du frost. Jeg skal hjælpe. Nej, du. Vent bare, mine drenge. Du kommer til at grave masser af huller. Det kan tage mange år, før du finder din helt egen dybde. Hvordan ved man, når man finder den? Det kan man smage. En dag, hvor du trækker en op af hullet og har taget den første tår, så er det som om himlen lægger sig ned over dig. Alle fortidens sorger er glemt. Du hviler i dig selv. Du vil ikke noget. Du føler ikke noget. Du er i en tilstand af lykke. Jordkølet lykke.